En morgen var Percy utålmodig. Han havde fået et nyt lag maling og glædede sig til at vise sig frem. De andre lokomotiver sov stadig væk, men ikke Percy. Togføreren skulle have været her nu. Hvad må han lave? Han sover, grøntede Gordon. Men så kommer vi jo for sent. Vognene venter, og passagererne bliver sure. Vrøvl, snøftede Henry. Der er god tid endnu, sagde James. Du vil bare vise dig. Det er slet ikke det. Rolig nu, Percy. Vi skal snart begynde dagens arbejde. Vær forsigtig, nu hvor hertugen ikke er her til at redde dig. Hertugen, stammede Toby. Du mener vores helt. Der hang et stort billede af hertugen i remisen. Ja, netop, sagde Thomas. Min togfører fortalte mig en historie. Hør her. Og her er historien, Thomas fortalte. For længe siden, da Peter Sam stadigvæk hed Stuart og Sir Handel hed Falcon, arbejdede de sammen med hertugen på den gamle jernbane. Falcon havde meget, han skulle lære endnu. Direktøren kom for at tale med ham. Falcon, jeg er meget tilfreds med dit arbejde, men nu skal du lære at klare en vanskelig strækning på banen. Vi kalder den bjergbanen. Det vil jeg gerne her. I morgen, når du har fået dig en ny gang maling, kan du få lov til at prøve den. Hertugen vil forklare det hele for dig. Hvad? Tænkte Falcon. Hertugen er et gammelt brokketog. Så kom næste dag. Hør godt efter. Bjergbanen er vanskelig, advarede hertugen. Jeg kører først. Nej, protesterede Falcon. Jeg kører først. Hvordan skal jeg lære det, hvis du spærrer for udsigten? Javel ja, sagde hertugen. Men du skal ikke nyde udsigten. Hold øje med skinnerne. Og så tog de afsted. Hold øje med skinnerne, tøffede hertugen. Ikke med udsigten. Brokketog, brokketog, svarede Falcon. Gnavpotte, gnavpotte, gnavpotte. Lokomotiverne kørte langsommere og langsommere. Videre og videre og videre, og tøffede hertugen. Så nærmede de sig en tunnel. Falcon kunne ikke lide den tunnel. Den lå i et sving, og han kunne ikke se noget. Jeg vil ud, jeg vil ud, sukkede han. Alting så ud til at gå rigtig fint, men så pludselig. Falcon var kørt af sporet og hang faretruende langt ud over kanten. Hertugen holdt igen af alle kræfter. Hold op med at ryste, råbte han. Jeg kan ikke holde dig, når du ryster sådan. Togføreren og fyrbøderen arbejdede hurtigt for at få de to lokomotiver i sikkerhed. Men der stødte flere problemer til. Vand! Hertugen har brug for vand hurtigt! Heldigvis lå der et hus lige i nærheden. Straks var alle i gang med at sende spande, gryder, kedler og kander med vand ned til hertugen, så han kunne få slukket tørsten. Og langsomt fik hertugen sine kræfter igen. Med alles hjælp lykkedes det til sidst at trække Falcon op på skinnerne igen. Og så kunne de fortsætte turen. På den næste station stod direktøren og ventede. Han beklagede uheldet. Åh, hertugen er en helt, sagde alle passagererne. Han er stærk som en bulldog og kan ikke slippe. Falcon var selvfølgelig glad. Tak for, at du reddede mig. Jeg fattede ikke, du gad efter alt det grimme, jeg har sagt til dig. Jo, svarede hertugen. Du har jo lige fået en ny gang lak. Det havde da været ærgerligt, hvis du rullede ned af skråningen og fik riser i den.